Og lige snart du flytter øjnene, så håner bilen der ved at sige, hold blikket på kørebanen, mester. Så det er en bil, som gør grin, som gør nar af sin fører. Mm. Lad os bare fortsætte. Goddag, Mikkel. Goddag. Kom indenfor. Ja, tak. I velkendte omgivelser. I velkendte omgivelser. Må man sige. Hvis jeg siger klassiske Volvo-dyder, hvilke ord vil du så forbinde det med? Hvis du siger klassiske Volvo-dyder, men det de har været kendt for tidligere, det har jo været... Der har været noget pålidelighed indover, og så har der været noget, noget sikkerhed først og fremmest, ikke? Noget med sikkerhed og i alt, hvad de tænker, ikke? Altså både design og udstyr og måde tingene bygge på. Jeg har jo haft flere Volvo'er, der falder det samme ind for mig som for alle andre. Det er jo dem, som opfandt sikkerhedsselen. Det er en stor, tung, firkantet, meget sikker skandinavisk bil med et skandinavisk design, og man ved, hvad man får. Den er dyrere end andre biler. Til gengæld er den også lidt lækre og mere solid. Og hvordan stemmer de dyder overens med den her EX30, vi sidder i nu? I tanken er det her en rigtig god idé at lave en premiumbil til 300.000 kroner, som svarer til det, Volvo står for. I praksis fejler den, og jeg har ikke kørt i den her bil en eneste gang, uden at være blevet helt vildt irriteret. Den har jo det sikkerhedsudstyr, den skal have, men først og fremmest er der udfordringen med skærmen der, altså at alt foregår på én skærm. Og det er jo nærmest skæbnens erotik, at man jo er nødt til at betjene alting på den her skærm, men hvis man gør det i længere tid, så siger skærmen jo til dig, ho, kig ud af forruden, fordi at det er usikkert den måde, du kører på, når du kigger på skærmen hele tiden. Så det er et sælbord for Volvo side. Der er ikke nogen vej udenom, at der skal nogle instrumenter foran føreren. Det tror jeg altså ikke, de slipper udenom. Og jeg har jo spurgt Volvos sikkerhedsfolk om, og det var bare helt tydeligt, at i det splitsekund, jeg sagde, stillede spørgsmål, så blev der bare to meget, meget, meget trætte ansigter. Det var helt tydeligt, det var et spørgsmål, jeg havde fået rigtig mange gange. Jeg kan ikke se andet end, at det skal de have fikset. Nogle af de centrale elementer i skærmen, noget af det, man bruger skærmen ofte til, for eksempel som at se, hvor hurtigt man kører speedometeret, er inde i skærmen. Der har du ikke dit eget speedometer, man skal kigge lidt ud af synet, som jeg er sikker på, nogle af de andre også har sagt. De siger jo Volvo, at den er i en ring rundt om synet, som i princippet er lige så langt væk fra midten, eller fra ude på vejen, som et instrumentbræt ville have været, men det virker ikke testet af mennesker. Man har lavet sådan nogle fnidrede knapper på rattet, som er umulige at betjene korrekt, så risikoen for at betjene dem forkert er 50%. Hvis du skruer op for lyden, så vil bilen måske skrue op for lyden, måske ikke. Hvis du vil give fartpiloten lidt, så måske, måske ikke. Hvis du vil se, om fartpiloten er indstillet, så skal du kigge på den her iPad, der står inde i midten. Og lige snart du flytter øjnene, så håner bilen der ved at sige, hold blikket på kørebanen, mester. Så det er en bil, som gør grin, som gør nar af sine fører. Lad os bare fortsætte. Jeg synes jo, at altså der er meget diskussion omkring det udtryk herinde. Jeg synes, det virker lækkert. Jeg kan godt lide designet. Jeg synes, det er fint. Jeg er også tilbøjelig til at købe ind på den her præmis med, at den ikke har nogen knapper i dørene. De er samlet her i midterkonsollen. Det kræver lidt tilmelding, men simpliciteten i det kan jeg faktisk godt lide. Prisen for det er jo, at den ikke har et head-up display, og ikke kan fås med head-up display, fordi der sidder simpelthen en soundbar op foran, som gør, at det er der ikke plads til. Og det kunne jo have været en genvej til det instrument, der ikke er foran rattet, men det er der så ikke. Det, man skal være opmærksom på, det er, at bagsædet er simpelthen lille. Altså, der er simpelthen ikke ret meget plads på bagsædet. Nej, og så er det forholdsvis, gulvet er forholdsvis højt også, fra min oplevelse. Det er lille, og man sidder dårligt. Ja. Og det er ærgerligt, også fordi, at bilen jo faktisk ikke er lille udvendigt. De udvendige mål antyder, at der vil være bedre plads på bagsædet, end der rent faktisk er. Nu er vi begge to meget høje, men min kæreste er 1,58 m og har kort ben. Hun gør selv nej, at hun ligner en hobbit. Det siger og hun sidder, det siger hun selv. Ja. Og hun klager over, at der er for dårlige, at der er for korte sæder i bilen. Sæderne er simpelthen for små, når selv små mennesker bemærker det. Så er det klart, at vi, der har lange sæder, vi slet ikke finde en korrekt sædestilling. Så det er sådan et kompromis. Et af problemerne ved det er jo, at vi kender Volvo XC40, som jo kom for
8 år siden, og som efterhånden er en gammel svend. Det er sådan en solid gammeldags Volvo. Der har jeg ingen problemer med hverken rat, eller betjening, eller ergonomi, eller sæder. Det sidder fantastisk. Det her er en helt anden platform og en helt anden bil. Den er jo 50.000 kroner billigere. Men kunne de da for fanden ikke bare have lånt sæderne, eller lavet en billig udgave af sæderne, i stedet for at lave noget, som ikke fungerer? Tænk, nu var jeg til et Volvo-træf med den dansk Volvo-klub, som holdt et træf i Dianalund for familie og venner af klubben. Og vi tog Volvo EX30 med for at se, fordi vi har haft nogle diskussioner på redaktionen om, hvorvidt det er en rigtig Volvo, om den lever op til de der Volvo-værdier, du snakker om. Mm. De var super spændt på den alle sammen, og de fleste, der sad i kabinen, sagde, at det her det er jo lysår bedre end den Volvo, jeg kører. Og det er også fordi, at der er mange ældre Volvoer på markedet. For bagsne mange af dem synes faktisk, at det var et mindre problem med den skærm der, end vi på bilmagasinet havde haft erfaring med. Der var dog nogen, som synes, det så mærkeligt ud, og der var rigtig mange, som tog et kig ind i interviewet og sagde, det der, det er jo ikke en rigtig bil, eller hvor har du den iPad fra, eller... Og det var der mange, som ligesom sagde, at det var et punkt imod bilen, men hvis jeg så spurgte dem, gør det det mindre til en Volvo end alle de andre biler, så var svaret lidt mere tvetydigt, at det synes de egentlig ikke, at det gjorde. Der var, altså Volvo har tidligere skiftet bane, ikke? Så er de gået fra baghjulstræk til forhjuls- eller fjulstræk, og ja, så er de blevet købt af Geely engang i 2010, så det er jo noget tid siden, at kineserne først fik fingre i dem. Jeg har forlidet mig med over tid. Mm. Jeg synes indledningsvis, når jeg kørte den, så blev jeg lidt ærgerlig over, at affjedringen var lidt unuanceret, synes jeg. Men over tid synes jeg faktisk, at jeg har forlidet mig med, at affjedringen er ok, komfortabel. Især uden for byen. Mm. Og styretøjet er ikke det mest præcise i verden, men det reagerer ret direkte. Det må man sige. Og inde i byen får man oplevelsen af en forholdsvis væver lille bil. Mm. Og det er jeg faktisk blevet gladere for over tid. Derudover er det jo en kraftig elbil, altså det er jo en stor motor. Det må man sige. Så den er jo også kvik. Så det er ligesom det, man skal købe ind på. Mm. Hvad kan man sige, rækkevidde og så videre? Hvordan du oplever det på din anden? Jamen der oplever jeg, at den svarer til, hvad Volkswagen for eksempel laver med deres biler, at du kan stole på rækkeviddemålerne. Jeg har ingen problemer med rækkevidde. Helt fint. Den er tilstrækkelig. Der var jo simpelthen en vældig hype omkring prisen, da de annoncerede den til 275.000 kroner. Og forståeligt nok den billigste Volvo nogensinde, og i det hele taget en på daværende tidspunkt forholdsvis billig elbil. Det var jo lidt af en chokting, og de høstede jo enorm opmærksomhed på basis af det. Jeg forstod det sgu ikke helt, for at være helt ærlig, fordi er der noget, en Volvo ikke er, så er det jo en discountbil, altså traditionelt set. Volvo er jo udgangspunkt et luksusmærke, et mærke, der lægger vægt på kvalitet, og selvfølgelig, som nævnt før, høj sikkerhed. Og hvorfor prisen skulle derned, forstår jeg ikke. Skæbnens ironi er jo så, at de efterfølgende jo har sat prisen op, som nogle af de få elbilproducenter har i erkendelse af, at det er ikke det, der skal sælge en Volvo. Måske skal en Volvo ikke koste så lidt. Det vil svare til at lancere en Audi til 275.000. Det vil man også sige, det er jo ikke nogen grund til. For Audi-køberen har røven fuld af penge, det behøver da ikke at lave noget billigt. Mm. Og du laver jo ikke en billig Audi, så derfor laver du heller ikke en billig Volvo. Problemet er, at den her på mange punkter synes lidt som en billig Volvo. Og det er jo ikke det, der er meningen, og det er lidt ærgerligt. Spørgsmålet, hvad er den rigtige pris for den her bil? Og det er måske lidt sværere lige at gennemskue. Altså i forhold til nogle af de valg, der er truffet om centerskærmen, og ikke nogen højtalere i dørene, og det man ikke kan få på udstyrslisten osv., så er prisen måske fair nok. Mm. Men der er ikke nogen grund til, at det skulle være et discount-tilbud, sådan som det faktisk blev præsenteret, da man lancerede bilen. Hvad tror du, Volvo generelt har lært af lanceringen af X30? Og det har lært, at man kan sagtens lokke danske købere ind i salgslokalet hos Volvo i stort antal, hvis man har en lækker lille bil til den rette pris. Men jeg tror ikke, det var det, der egentlig var målet med den her bil. Mm. Det har givet en utrolig stor travlhed, som man aldrig har set hos Volvo før. Og det kan de kun være glade for. Jeg er ret sikker på, at de har lært, at det var en dårlig idé. Altså, de fik enorm opmærksomhed på bilen, da de præsenterede den, men de har svært ved at følge op på det. Dertil kom jo, at
selv nu, når de leverer bilen, har den jo ikke det udstyr, som de sagde, den skulle have. Og vi har også haft udfordringer med bilen her, som er blevet opdateret. Og lige nøjagtigt nu fik vi en alarmfejl. Den er stået til for en svistik tid, desværre. Ja. Nå, godt så. alarmfejl skal til service. Mm. Og der tror jeg simpelthen også bare, at de har haft for travlt med at få bilen på markedet. Ikke ulig en del andre elbilproducenter lige i øjeblikket. Mm. Så lige kigge om på bagsædet, der ligger noget. Ah, ja. Det er jo en lidt sjov historie nu, når vi ja. Sidder den også efter langsidstest her. Det er jo vores egen kåring, hvor vi kårede den til den bedste crossover. Mm. Jamen, det står jeg indenfor. Ikke mindst på grund af prisen på derværende tidspunkt. Og hvis pakken havde været det, de lovede den var, da de præsenterede bilen, så står vi inden for det. Mm. Det er jeg med på. Allerede siden da, det her er jo en pris, der stammer fra november. Ja. Så der er jo sket rigtig meget på markedet siden da. Og ville den være årets crossover nu? Der er i hvert fald sket meget. Helt sikkert. Hvis du skulle komme med en afsluttende bemærkning til både seerne, men også dem, der kunne være interesseret i at købe i X30'eren, hvad ville anbefalingen så være herfra, eller konklusionen? Du må gerne bande. Yeah. What you see is what you get. Mm. Altså, det er ikke nogen stor, dynamisk køreoplevelse, men sæt dig ind i bilen, og det første indtryk, du får, når du sætter dig ind, det skal være godt, fordi det er en stor del af det, du betaler for. Det er oplevelsen af at sidde bag rattet, kigge på instrumenterne, eller på dem, der ikke er der, eller på hele, og sige, det kan jeg godt lide. Det synes jeg fungerer godt for mig, eller det kan jeg godt lide. Hvis du starter med at sætte dig ind og sige, jeg kan ikke lide terrazzogulvløsningen her, eller jeg synes, materialerne er tavlige, eller hvad man nu må sige, så kommer den ikke til at overraske dig positivt på andre områder. Jeg tror, det korte af det lange, at det er, eller at det om iX30 er i virkeligheden, at det er en billig Volvo, ikke? Og folk forventer en dyr Volvo, når de ser den, og så tænker de, at jeg har ikke fået en iX40 til halv pris, så det er måske også fair nok, at man ikke får det i virkeligheden. Men jeg skulle sige, i klassen i betragtning, så synes jeg egentlig, at den kører forbavsende fint. Jeg synes, affjedringen er hård, den er ikke så raset på bagsædet af, men du får en bil, der fungerer relativt godt til prisen, og den kan køre relativt langt på en opladning, og den kan lade relativt hurtigt. Den er rimelig, hvad kan man kalde det, kompetitiv på mange af de punkter, som man måler elbiler i den klasse på. Jeg har simpelthen kørt 3.000 km i den her, hvor jeg mange af dem har været sammen med min kæreste, både som passager, hvor jeg har siddet og kæftet op over dårlige løsninger og rodet ved alting, mens hun har kørt, og jeg har kørt selv og bemærket, hvad hun har sagt, og så har jeg pimplet selv på tværs af Sjælland rundt om København i møgvejr, i stormvejr, i regnvejr, og sådan, så jeg kender bilen ret godt. Mm. Jeg vil helt klart sige, køb en 12 måneder gammel XC40. I hørte det her først. Sådan. Q6 har for eksempel været, den koster det dobbelte af den her, men den har jo været forsinket i 2 år eller sådan noget, fordi Audi sagde, vi sender ikke noget på gaden, som ikke er færdigt. Mm. Der har Volvo sagt, vi sender noget på gaden, som ikke er færdigt. Og der kommer masser af kunder, og de har haft stor succes. Mm. Det går ud over Volvos image, det her, og det er de jo selv klar over. Hvis jeg spurgte faktisk Mikkel om det, og det er et frækt spørgsmål, er det en ægte Volvo, det her? Ja, det er det jo, i og med, at den er udviklet og designet i Göteborg. Den er jo kæft, det er svært at svare på. Ja. Ja, det er det jo. Det er jo en moderne Volvo, men det er også en Volvo, jeg er skuffet over. Mm. Det kan man godt mærke. Det tror jeg også, jeg kan mærke. Ja. Der er rigtig mange, der har forudbestilt iX30, inden den kom til landet. Og vi interagerede også med et par læsere, som var meget spændt på at se den, da vi havde den med ud på en stortest første gang. Og de havde selvbestilling, og de havde aldrig set den i levende liv og sådan noget. Og det synes jeg, man måske skal lade være med. Tag en køretur i den, og så finde ud af, om du kan leve med de mangler, den har. Fordi der er blevet taget noget af den ud, der er blevet taget noget Volvo ud af den, for ligesom at komme ned på det prisleje, den er landet på. Så vidt som muligt får lov til at prøve at køre en bil, inden man køber den. Og hvis det ikke kan lade sig gøre, så læs bilmagasinet. Ja, vi skal nok køre dem for jer. Det lover vi. Og således lyder altså vores dom over Volvo EX30. Og hvis du vil se flere anmeldelser som den her, så husk at abonnere på Bilmagasinets YouTube-kanal, eller gå ind på bilmagasinet.dk, hvor vi kommer dagligt med de nyeste anmeldelser af biler. Tak fordi du så med, og på gensyn.